Der er gang i lystfiskeriet her på DRTV i den kommende uges tid. DR-redaktionen sender hele 5 programmer om emnet, her lige inden danskerne tager på ferie i ind- og udland. Der er billeder af kampe med storlaksen i de stride norske elve. Men der er også stilfærdigt medefiskeri i en jysk sø og tips om, hvordan det foregår. Mød troldmanden fra Jævle, der kan ting med stang og line, som er utrolige, også for folk, der ikke fisker. Og så kan seerne komme med til en å i Sydsverige, der slet ikke er nogen å, men fiskene er store. Til slut er der lejlighed til at gensyn med den store gamle mester i dansk lystfiskeri, Svend Saaby, i en tv-gendækning af hans mesterværk Lystfiskerliv. Lystfiskeri hele næste uge, 5 gange på DRTV, start nu på mandag, slut næste mandag. Og så skal vi til Nydam Mose i Sønderjylland. Her kommer det første program om guld, våben og noget af et skib. Vi følger arkeologerne på vej ned i vores fortid. Dette er en mærkelig mose. Det ene øjeblik åbner den sig gavmildt, og våben i massevis vælter op af den sorte muld. Spyd, svær, skjoldbuler, pile og en hel masse andet. Og samtidig så kan arkeologerne gå rundt her i ugevis med deres jernspyd og perforere mosen, uden at det giver pote, uden at de støder på spøgelseskibet, der faktisk har spøgt siden arkeologen Konrad Engelhardt i 1864 i huj og hast måtte forlade udgravningsfeltet, fordi tyskerne rykkede frem. Og derfor var der noget fantastisk ved at se arkeologen Jørgen Denker i september sidste år stå på hovedet i udgravningen og nede i vandet med fingrene føle sig frem til noget, der synes at være et skib. Det er egetræ. Meget skarpkantet. Er den flækket i kanterne? Ej, jeg tror der kommer. Ej, sådan er. Der kommer sådan en langskårende vulstogl. Kan det være starten af en klampe? På undersiden? Nej, det ligger på oversiden. Nå, ja. Hvor langt går den ned, siger du? Og så er den cirka 2 cm tyk. Kom op med de to sikre her. Et oldtidsskib sænket i mosen for mere end 1.500 år siden og fundet lige før man var nødt til at lukke udgravningen og altså lade skibsplanken blive dernede. Ja, 3/4 år senere her den 4. juni 1991 har man så igen blotlagt planken. Og det er jo ikke kun én planke, Flemming Rik, det er 2 planker, ser det ud til. Ja, der ligger 2 planker af det her skib, vi har fat i. Dels den planke, som vi fik afdækket i de regnfulde september måned sidste år, og dels en meget længere planke, som altså ligger nede under den først fundne planke. Ja, det var derhenne ved klamperne, at Jørgen Denker nåede ned til. Ja, det var netop her ved de her 2 flotte ornamenterede klamper, som jo sidder på indersiden af skibssiden. Det er de her klamper, som bådens spanter har været suret fast til, ligesom vi kender det fra den store båd nede på Gottorp Slot. Men her kan vi jo se, at der er lagt meget mere kærlighed i træforarbejdningen. Det er velornamenterede stykker, vi har med at gøre. Der er en flot finish over den båd her, kan vi sige. Det er måske også derfor, at man virkelig har brugt kræfter på at ødelægge den under offringen. Fordi ja, for det her, det er den sønderhuggede egebåd, ikke? Det gælder I på. Ja, efter alt at dømme, så er det den sønderhuggede egebåd. Det er egetræ, og den er hugget meget kraftigt i stykker. Vi kan se, hvordan planken flere steder er hugget meget kraftigt i stykker. Nu kan vi være glade for, at det ikke regner, som det gør de fleste andre steder i landet her tirsdag eftermiddag, for nu kan I bringe den op, og det er jo lidt af et delikat stykke arbejde at få de planker op her, særligt den lange her. Ja, altså den lange får lov at blive liggende et lille stykke tid endnu, den skal vi lige have tegnet ind og dokumenteret, så den regner jeg med, at vi kan tage op på torsdag eller fredag.
Men det korte stykke er vi færdige med at dokumentere nu, og det vil blive taget op. Og så gå videre i processen herude. Der sker det nu, når vi har taget den op, så bliver den tegnet op i en til en, altså fuld størrelse, hvor alle hugspor og slidspor og mærker og ting og sager bliver registreret, inden den går videre til konservering. Nu kan jeg sige, at det er jo ærgerligt, at en båd er blevet sønderhugget, men teoretisk, hvis man finder alle stumperne, så kan man jo altså lave en ny nydambåd. Og hvor stor bliver den her båd i forhold til den, vi kender fra Gottrup Slot? Det er meget svært at sige ud fra de stumper, vi har af den indtil videre. Men jeg kan sige så meget, at på den lange planke, som vi jo har fundet ud af, der sidder klamper på bagsiden af, der er der en afstand mellem klamperne på 1,10 meter. Og det er altså mere, end der er på den store egebåd. Så det kunne tyde på, at det ikke er noget helt lille fartøj, vi har med at gøre. Den store egebåd er 23 meter lang, og det her er ikke nogen lille båd heller. Det er sådan jysk underdrivelse. Jeg tror næsten, at vi skal have et støtte dernede ved Jan. Vi kommer herude og får en støtte. Er der et lille stykke deroppe, der sidder fast, eller? Ja, længst deroppe. Er det meget blødt træet? Ja, det virker meget blødt. Og det er meget, det er jo flækket op. Oppe i den anden ende der. Er den løs? Nu er den løs. Så lad os tage på. Sådan. Det lykkedes flot, hva'? Det var fint. Bare lidt alene, tror jeg, det kan komme ud. Sådan. Yep. Tillykke med det. Jo, tak. Hvad er det for psykiske kræfter, der får krigere til at kaste deres våben ud i en offerbruse? Kostbare svær, en formue værd. Og hvad er det, der får mennesker til at trække et kæmpe skib på land? Skubbe, bære og rulle det ind til en sø. Skubbe det ud i søen og med økser hugge hul i bunden af båden, så den langsomt synker, smadrer et pragtfuldt skib. Her er vi ved at tage hul på et nyt kapitel af dramaet i Nydam Engmose. Og det er ikke føljetongen fra sidst, men virkeligheden, vi angriber nu. Den, som afdækkes af arkeologerne herude i den gamle offermose. Men vi skal også til Fyn, til Gudme, hvorfra der ustandsligt meldes om nye kulfund. Og vi skal ned til Himling Øje på Stevns, hvor en ung kvinde blev begravet med denne guldring, denne ormehovedring på sin finger. Den tydes som et magtsymbol, en fyrste eller kongeslægt værdig. Og Bornholm, hvor tusindvis af små guldmennesker vælter op af sorten muld. Det er svage spor, der måske kan føre os tilbage til en fjern fortid, da Danmark var på vej til at blive Danmark. Det, der graves efter her, det er oldsager, men vi er samtidig på vej ned mod de tidligste rødder af Danmark som Danmark. Og hvordan var vi så dengang danskere? Var vi som mændene i rigsvåbnet, primitive, afstumpede? Tingene i udgravningen, de siger noget andet. De taler om mennesker med en meget forfinet smag. Mennesker med sans for det, vi i dag vil kalde for god design. Mennesker med forbindelser ud i det store Europa, ned til Rom og til det, der i dag er Paris. Og det er jo netop, Peter Wang, de fornemmeste ting i jeres udgravning, det er jo ting med forbindelser ned til Frankeriet, sværene, ikke? Ja. Heroppe omkring år 450, der er hovedparten af det, vi finder ellers lavet i Norden. Men sværklingerne krævede altså smedjer, smede af en særlig dygtighed. Og det eneste romerske, vi har her i feltet, det er altså de mange svær. Og jeg kan prøve at pege på et par af dem, for de sidder stukket ned i tørven og kan måske være lidt vanskeligere at se. Men her er i hvert fald et svær, der står med klingen stukket ned. Her har håndtaget siddet. Det er væk. Det har været lavet af horn.
Vi har et par andre svær, der stikker ned her. Men det er håndtagene, vi ser? Det er håndtagene, vi ser pege op, eller det vil sige, det er de spidser, der er gået op i håndtagene. Selve grebene er væk. Men vi har et enkelt greb herover, lavet af træ. Og træ bevares jo fint her i mosen, så der kan vi altså få indtryk af, hvordan sværgrebene har været lavet. Lovligt indførte våben? Næppe. Romerne havde jo, ligesom andre våbenproducenter, nogle regler for, hvad de måtte og ikke måtte. Og ligesom i vore dage blev de regler overtrådt. Og i de her sværklinger finder vi ikke fabrikationsstemplerne. Det har vi ellers set på en del svær fra de ældre dele af nydommerofrene. Der var fabrikanterne ikke nervøse endnu, men heroppe omkring år 450, der er der ingen, der har haft lyst til at sætte deres stempel i de sværklinger, der endte hos gamalerne.